I Levende Musik i Skolen er vi meget glade for samarbejdet med jeres skole. Vi laver over 2.000 koncerter hvert år, og vi tror på, at hver eneste af dem virkelig gør en forskel for eleverne. Derfor vil vi gerne sende jer en kæmpe tak for jeres indsats. Klasmer Duo har spillet skolekoncerter over hele landet her igennem de sidste 20 år. Tusind tak til alle I mange engagerede lærere og til alle I herlige børn, som har lyttet, sunget og klappet og danset med. Vi i Heartbeat vil gerne sige tusind tak til dig, Stig, som er pedel her på Ingrid Jespersens Gymnasieskole og som har hjulpet os i dag. Og generelt så er vi bare super glade for alle de flinke pedeller, som er en stor hjælp, når vi skal ud og ind af en masse skoler her rundt omkring i Danmark. Hej, jeg hedder Stine Michelle, og jeg har spillet skolekoncerter for LMS i rigtig mange år. Vi har været rigtig glade for alle de skolelærer og pedeller og fantastiske børn, som har taget godt imod os. Så tak for det. Ja, jeg er Musa Diallo. Jeg vil gerne sige tak til alle de mange skoler, vi har spillet på. Tak fordi I tager så godt imod os og sætter pris på vores musik og kultur. Anitje! Så en tusind tak for en rigtig, rigtig god og hjælpsom modtagelse her på jeres skole i dag. Det har været skønt at være på besøg hos jer. Her er vi, Phoenix, på byskolen i Helsingør. Vi har Lene, som er vores fantastiske kontaktperson. Det har kørt som smurt i olie med hensyn til kontakt og det hele. Børnene var super velforberedte, så her kommer vi sørme gerne igen. Hey, jeg er Andy op. Jeg vil gerne sige tak til alle de her sindssygt fede elever, fordi de har givet dem suverænt meget gas tidligt om morgenen og alt muligt. Vil I lære en alarm, folkens? Tak til de hjælpsomme pedeller og sekretærer. Tak til Kulturcrew. Tak til alle Danmarks fantastiske skolebørn. Og sidst, men ikke mindst, tak til alle de kontaktlærere, der gør en kæmpe indsats for at få vores musik ud på skolerne. Tak fordi I er med. Vi kunne ikke gøre det uden jer.